Og briefingen om morgenen, det er jo fuldstændig som at høre vejrudsigten. Altså, vi har i øjeblikket 2 selvmordsbomber til fods, 2 selvmordsbomber i bil. En af mine opgaver var netop at forsøge at få kontakt med afghanske kvinder. Og der gemmer sig altså meget andet inde under sådan en burkan, hvad man lige går og regner med. Det er klart, at nogle af dem er meget, meget undertrykte, og nogle er simpelthen fuldstændig fortabt. Hvis man for eksempel er blevet tvunget så langt ud i sit liv, at man er faldet til gadeprostitution, så bliver de ikke samlet op igen på nogen måde. Men der er også alle de her stærke kvinder, som er eksempelvis enker, nu er overhovedet for egen familie, styrer egen økonomi, forsøger at få ting og sager til at ske. Og altså, jeg kan godt have dage i mit eget liv, hvor jeg går og piver lidt over noget, men så kan jeg bare tænke på nogle af de der damer, jeg mødte, og hvad de var op imod. De er virkelig seje, og dem har jeg sådan ligesom taget med mig indeni. Min allerførste opgave var at være udsendt for den lille enhed, der hedder CIMIC, Civilian Military Corporation. Og det gik simpelthen ud på at forsøge at opdyrke nogle lokale kontakter, og man så kunne lave nogle små genopbygningsprojekter til gavn for både forsvaret og lokalbefolkningen. Og det kunne være at bygge en bro, det kunne være hvad som helst. Men jeg var den første kvinde på sådan et hold. Vi havde haft kvindelige mortersoldater og kvinder alle mulige andre steder, men ikke kvinder, som sådan gik ud og tog kontakt med lokalbefolkningen. Så vi håbede jo på, at det kunne lade sig gøre at få kontakt med kvinder, men vi kunne ikke vide det, da vi tog afsted. Fordi vi kendte alle sammen billederne hjemmefra. Blå burkaer, ingen kontakt, undertrykt, alt muligt. Men det er bare sådan, at der er som regel mere end lige det der, du ser på overfladen. Og det, over tid blev det faktisk til rigtig meget. Det ofte sådan, at lokalbefolkningen og mændene bliver sådan en lille smule tøvende over for konceptet kvindelig soldat. Sådan lidt, ah, hun kan vel ikke være ude på at skyde mig. Og så er det sådan, at jeg er 1,80 høj, det hjælper også lidt, når man står over for en lille afghaner, og man har alle de der våben på sig. Og så har man en sikringsmand med. Og så selvfølgelig, altså det er jo en krigszone, og det var farligt at arbejde der, men det gik nu egentlig ret godt. Altså det er jo en anden kultur, man kommer ned i, og der var på basen havde vi nogle rengøringsfolk, og jeg kan ikke præcis huske, hvor de kom fra i dag. Jeg tror ikke, han har været lokal, men vi var ikke ret mange kvinder i den her lejr. Der var måske 800 britiske soldater. Og en dag er der sådan en, der følger jeg 2 afghanske kvinder. Jeg har haft et møde med dem inde i lejren. Jeg følger dem ned til porten, og så kommer der sådan en lille rengøringsmand efter mig. Og visker sexy woman, og han er, det ved ikke, måske pakistaner eller hvad han nu er. Og jeg tænder fuldstændig af, fordi det er bare langt over mine grænser. Så jeg skælder ham hæder og ære fra. Og imens så står de her 2 burkaer ved siden af mig og vokser stille og roligt. 5 cm højere bliver de. Fordi ja, det var jo mig, der reagerede på, at mine grænser blev overtrådt. Men det er jo noget, de absolut kender til. Så det gjorde et meget stort indtryk på dem, og det var noget, der blev fortalt videre til de andre kvinder. Det var helt tydeligt. Kort inden jeg skulle hjem fra min første udsendelse, der var jeg på patrulje i Gerizk. Jeg skulle have et møde med nogle kvinder på en skole. Og for at vi ikke skulle ud i byen og ned i et farligt område 2 gange med 2 patruljer, så havde vi simpelthen 2 møder. Så Udenrigsministeriets repræsentant havde et møde på den ene side af gaden, og jeg havde et møde med nogle kvinder på skolen på den anden side af gaden. Og jeg er så færdig med mit møde lidt før og kommer ud og står, og soldaterne står der og har lavet en ring, og vi venter lige på, at repræsentanten fra Udenrigsministeriet skal komme ud. Og så kommer der en mand vaklende, en afghansk mand vaklende hen imod mig. Han er sådan kommet ind igennem den første ring af soldater. Han har en stor kappe på, og han går lidt usikkert. Og briefingen om morgenen, det er jo fuldstændig som at høre vejrudsigten. Altså, vi har i øjeblikket 2 selvmordsbomber til fods, 2 selvmordsbomber i bil. Hvis I ser plader i hænderne, hvis I ser ledninger, skyd og skyd for at dræbe. Og det har man jo hørt hver eneste morgen. Ikke? Jeg har også hørt det den morgen. Og der er bare noget ved ham, hvor jeg sådan tænker, åh, det her det kunne godt være. Ikke? Og vi står der, og vi har stået der lidt længe. Og han kommer lige hen imod mig, og så langsomt så breder han armen ud. Jeg har allerede geværet op, jeg har allerede taget det bløde aftræk altså. Og jeg kigger, og der er ikke nogen plader, der er ikke nogen ledninger. Og så viser det sig, at han lider af grå stær. Han er gået efter lyden af min stemme, fordi han har godt hørt om den her kvindelige soldat, som er dernede og som hjælper. Så han går efter lyden af min stemme, og han kommer for at bede om penge. Og heldigvis så skyder jeg ham ikke.
Men jeg har skrevet om den situation i Kvindernes Krig også, og der er mange soldater, der har sagt til mig, jeg havde skudt ham lige på stedet. Og jeg tænkte virkelig meget over det, da jeg gik hjem. Det der med, okay, det var rigtig godt, jeg ikke skød ham. Jeg vidste også 100% sikkert fra mine møder med borgmesteren, at hvis jeg havde skudt ham, så var der ikke nogen, der ville have bebrejdet mig. Og det er egentlig mærkeligt at vide.